Goddag, goddag. Så har vi den 14. juli 2018. Og i går, der tog jeg to hårde træk i min podcastserie om etik. Og det var jo om oplysningstiden, og du ved, den kant, den altså grænse, skillelinjen mellem oplysningstiden og så idealismen, eller måske bedre kendt som tysk idealisme, og så det, jeg vil kalde utilitarisme, som er ligesom den engelske vej. Og jeg vil ikke sådan dybt analysere, hvorfor det sker, andet end jeg vil sige, at min udlægning af den fordeling, det er, at idealisterne søger indad, og utilitaristerne søger udad. Og de gør det på hver deres side af Humes is odd gap. Og jeg fik ikke, der var et par ting, jeg ikke fik sagt om Kant i går, og det var, at den der ekstrapolering fra det individuelle til det universelle, det er det, han kalder det kategoriske imperativ. Der er nogen, der er et hypotetisk imperativ, som er det, at jeg har en hypotese om, at det her vil ske, hvis så fremt, at jeg foretager den her handling. Så, og det baserer sig, det er en måske lidt en udfordring af Hume, som faktisk snakker om, at vi kan ikke rigtig vide, selvom vi ser, at der, at når man, du ved, hopper ud fra rundetårn, så falder man ned på asfalten, ikke? At det er kun baseret på vores vores tidligere erfaring. Der er ikke noget ved det vi opfatter, som fortæller os, at det vil ske. Det er noget, vi selv digter. Og det er rigtigt nok, fordi netop som Kant jo så trækker den helt ud i tårne og siger, jamen det er fordi, at det eneste vi har, det er vores mentale billede af verden. Så det mentale billede er en afspejling af den erfaring, som vi har, og så kan man diskutere, hvor meget af det der er kultur, og hvor meget af det der er medfødt, ikke? Og jeg vil næsten, som det er næsten med alle ting, så er det sikkert en eller anden fordeling af begge dele. Men det hypotetiske imperativ er, at hvis du vil opnå det her, så skal du gøre sådan der. Okay? Så det er det hypotetiske imperativ. Det mener han ikke, det mener Kant ikke, der er noget som helst moralsk i. Og det har han fuldstændig ret i. Det han så indfører Kant, det er den her det kategoriske imperativ, at der rent faktisk er nogle handlinger, som er kategorisk moralske. Og der er det min, jeg har forsøgt at sætte mig ind i den måde, som andre filosofer og videnskabsfolk, eller filosofiske videnskabsfolk, eller sådan nogle, der analyserer sådan nogle tekster, hvad de mener, det er, han siger. Og jeg er sgu ikke helt sikker på, at jeg forstår det helt. Men han springer lidt hen over det her is odd gap, hvor han snakker om, at der er nogle handlinger, som er kategoriske. Man kan ikke snakke om, at der er en tanke, der er kategorisk. Vel? Det kan kun være handlinger, der er kategoriske. Det vil sige, det er en særlig kategori af handlinger, som uanset hvordan og hvornår og af hvem bliver udført af, så er de moralske. Eller de har en moralsk værdi. Altså man kan sige, de er enten gode, eller, altså de er enten moralske eller umoralske, eller de er gode eller onde, ikke? Og der mener jeg personligt, at han går helt fejl. Fordi det er der ikke. Og den måde, han prøver at så at forklare, hvordan man finder ud af det, det er så det kategoriske imperativ, som er det med at ekstrapolere fra den enkelte handling, den individuelle handling, til en universel handling, som alle gør. Og jeg er lidt bange for, at for det første er det, at, altså, han tager ikke Humes isort gap alvorligt, tilstrækkeligt. Fordi han fatter åbenbart ikke, at han ikke kan springe fra, altså, han kan ikke springe fra det, der foregår i hjernen, eller det, der foregår ude i virkeligheden, og så til det, der foregår kun i hjernen, eller i bevidstheden, og skabe en moralsk værdi ud fra det. Så det eneste, han så siger, jamen, det er a priori, det vil sige, det må være noget, man så ved, før man har erfaringer. Og så på den måde prøver han at undgå at påpege,
at man, er nødt til at erfare noget, før man kan vurdere, om det er en handling eller ej. Ikke? Så det vil sige, at der er nogle handlinger, man ved kategorisk, inden man overhovedet foretager sig noget, om det er. Og det er et gyngende grund. Ikke? Fordi så er det så, at han begynder at snakke om, at det er tanken i sig selv, der er moralsk. Ikke konsekvensen, altså handlingerne og deres konsekvenser. Og det er et skråplan. Det er der, kæden falder af for Kant. Og det er der, han bliver pissehammerende farlig. Ikke? Og det er sådan en tilbagevendende ting med filosofer er, hold hele tiden øje med, hvornår falder kæden af. Og det er gerne sådan noget med, at det lige pludselig er sådan noget med, så er det lige meget, hvor mange mennesker, der dør, eller altså, du ved, når du begynder at få den der, det var da alligevel utrolig konsekvens, ikke? At så er det nok, fordi kæden er ved at være faldet af. Og det er altid, når man skal typisk, altså så længe de bevæger sig rundt i begreber og tanker og du ved, epistemologi og metafysik, så snart det skal ud at være noget normativt, når man skal ud og gøre det ud i virkeligheden, så er det som regel, det begynder at knibe lidt. Så er det som regel, at når først du ved, at det når du ved, the moment of impact, ikke? The moment of truth, når det skal ud i virkeligheden, når man har planlagt sit golfsving og siger, jeg skal gøre det sådan her, så er det, at når man så ser, at du ved, en der står og du ved, svinger en 20 meter lang træstamme mod en golfkugle lavet af fersken, og så påstår, at han spiller golf, ikke? Så er det, du begynder at sige, der er et eller andet galt her, ikke? Så det er der, kæden falder. Jeg tror ikke, jeg lige sådan fik forklaret dybt nok, hvad min holdning var der. Eller, altså, hvordan, hvor jeg står i forhold til det, Kant siger. Eller i hvert fald den opfattelse, jeg har, hvad Kant siger. Og igen, det er, at han prøver at formulere, som jeg forstår det, det der kategoriske imperativ, eller hans morallov, eller alt det her, ikke? Som i øvrigt også er, at der findes en eller anden morallov, som han snakker om. Hvad fanden er det for noget? Man kan ikke bare indføre noget, og så lade som om, det er det bare, fordi jeg har sagt det. Det er det samme som at snakke med Gud, uden at man definerer, hvad det er. Ligesom når man stiller spørgsmålet, eksisterer Gud? Jamen, det er et lortigt spørgsmål, fordi det indikerer jo, at du allerede har accepteret ideen om Gud. Begrebet Gud. Men det skal du først definere og forklare, hvad det er, inden du... Og ellers så er det et invalidt spørgsmål. Det er en logisk fejlslutning. Det er et forkert, det er nonsens, ikke? Det er ligesom at spørger dig, eksisterer knafnafif? Altså, det er lige så validt, ikke? Og så er det ligesom, at når du så ikke har en eller anden kulturel opdragelse omkring en eller anden betegnelse, som hedder det, jeg sagde lige før, som jeg ikke kan gentage, jamen så er det, du bliver sådan, hvad er det for noget? Men fordi, at du er blevet indoktrineret med ideen om Gud og hvad det indeholder, så stiller du ikke spørgsmål ved det. Så godtager du det allerede. Og det er en stor fejl. Det er en kæmpe fejl. Og det er en meget almindelig fejl. Og det er den måde, som mange mennesker bliver manipuleret til at svare på de forkerte spørgsmål. Og så kan dem, der stiller spørgsmål, jo læne sig tilbage og sige, så har jeg min uglehånd. Fordi hvis de svarer på et spørgsmål, som er manipuleret i den forstand, at det er det forkerte spørgsmål, de svarer på, jamen så kan de være ligeglade med svaret, så længe at de er, du ved, narret til at tro på det, som jeg, du ved, har sneget ind ad bagdøren den vej, ikke? Men det, der sker efter Kant, det er en kopernikansk revolution i den forstand, at fokuset, som den kartesiske dualisme, eller Descartes dualisme, at der er ligesom mind-delen, og der er virkelighedsdelen. Der er det så, Kant ligesom siger, ja, det er rigtigt nok, men vi har ingen fuldstændig præcis idé om, hvad universet er. Vi ved kun, hvad vores hjerne præsenterer for os. Vi ved kun, hvad hjernen præsenterer for os. Og der sad jeg i går og tænkte på, om det egentlig er faktisk en korrekt måde at sige det på, at det er hjernen, der præsenterer det for os, og ikke vores bevidsthed, der præsenterer det. Vores bevidsthed er resultatet af det, som hjernen præsenterer, fordi hjernen er
Og der er man så lidt på dyngende grund, fordi når først det er inde i hjernen, så ved vi ikke rigtigt, hvad der foregår. Altså, hvad er hjerne? Hvad er bevidsthed? Er hjernen et... Eller er bevidstheden en del af hjernen, eller nogle dele af hjernen, og hvad er det for noget, ikke? Og det er i hvert fald en ting, som jeg skal virkelig forholde mig til i min bog. Og det er et punkt, som jeg stadigvæk går og tænker over, så det vil jeg ikke snakke for meget om. Men man kan jo have lov at gætte lidt og prøve at argumentere, ikke? Det er jo sådan, vi kommer videre. Det er ved at prøve sig lidt frem, og så blive banket tilbage igen. Prøve sig lidt frem, blive banket tilbage igen. Det ved, et skridt frem og et tilbage, ikke? Eller et skridt frem og tre kvart skridt tilbage, ikke? Et skridt frem, tre kvart skridt tilbage. Går bare lidt videre, men ikke så langt, som man troede, vel? Okay, det der sker så efter Kant, det er, som jeg siger, som jeg ser det, en opsplitning i idealisme og i utilitarisme. Hvor idealisterne går indad i, du ved, i hjernens metafysik, hvor utilitaristerne går ud på den anden side i virkeligheden, og så forholder sig til, hvordan kan vi håndtere virkeligheden, og så snakke om etik derinde, eller derude. Og det er stadigvæk, altså det er noget, jeg, fordi når vi kommer til, du ved, idealisme og utilitarisme, så er det, at jeg for det første ikke har studeret det så meget, og for det andet synes, det er lidt forvirrende at forstå, hvad det er, de snakker om. For jeg synes, det bliver mere og mere mærkeligt, ikke? Altså, de tyske idealister, som er sådan nogen som Hegel og Schelling og Fichte og sådan nogen. Og der er nogle andre også, Jacobi er der en, der hedder. Men jeg sad og læste lidt op på det i går, det er derfor, jeg kan have de navn. Men Hegel er den mest kendte idealist, ikke? Som holder meget, meget hårdt fast i, det her med, at det eneste vi ved, det er, hvad hjernen fortæller os. Og spørgsmålet er, hvor meget kan vi så egentlig, idealisterne, prøve at vurdere, hvor meget kan vi egentlig så vide om universet i forhold til det, i det ideal, vi har i vores hoved. Og jeg bryder mig ikke om den der tanke om, at det vi har i hovedet er et ideal. Altså som om, at det, præsentationen i vores hoved er bedre end virkeligheden. Og det er nemlig også pissefarligt, fordi mange af de her idealister, det er nogen, der gerne vil på en eller anden måde skubbe religionen tilbage ind i filosofi, ikke? Og sige, jamen, idealet er det, der er plantet i os, og Gud, kun Gud ved, hvad virkeligheden er, ikke? Eller kun Gud. Undskyld, jeg blander begreberne sammen. Virkeligheden er vores realiserede virkelighed, og det er den, der er plantet i os fra Gud. Kun Gud ved, hvad universet er. Det er Guds tanker, ikke? Så lige så snart der er et hul i filosofi, pling, så kommer de med religion og propperen derind, og også staten også for den sags skyld, ikke? I de seneste par århundreder, ikke? Eller i hvert fald de seneste 100 år. 150 år måske. Og det bliver, skal jeg lige tænke mig lidt om her. Det bliver noget underligt mindfuck, alt det her tyske idealisme, slutningen af 1700-tallet og op til midten af 1800-tallet, som ikke rigtig indeholder nogen etiske, altså det kan være interessant nok at læse om, og det er jo, altså det er interessant i forhold til den dikotomi, som Kant skaber, ikke? Men med hensyn til etik, der er det lidt svært for mig at komme længere ved hjælp af idealisterne i forhold til, hvad Kant i forvejen har beskrevet. Hvor de måske prøver at præcisere og prøver at sådan arbejde videre, lidt videre, uden at komme nogen steder. Men det, igen, jeg er ikke ekspert på det her område, så tag det for, hvad det er, det jeg siger. Ikke? Den anden vej, der bliver gået, det er ligesom i den britiske, eller ude på øerne der, ikke, i stedet for den kontinentale, altså de europæiske idealisme, så er utilitarisme det, som ligesom den engelske vej. Og man kan godt ligesom se en parallel imellem, hvad skal vi sige, den græske og den romerske indfaldsvinkel til filosofi, ikke?
hvor grækerne ikke har nogen, hvad skal vi sige, industri, det er måske et dårligt ord at bruge, men så meget ingeniørkunst, som romerne har, og tyskerne har måske ikke så meget ingeniørkunst endnu, som britterne har. Og britterne er meget fokuseret på videnskab og på industri, og som gør, at deres stat vokser betragteligt, hvilket ret hurtigt manifesterer sig i et imperium, der skal beskytte, eller bruger undskyldning, at de skal beskytte deres imperium, hvorved de kan vokse til en kæmpe militærmagt. Ikke? Og så bliver filosofien mere praktisk minded, altså ud i virkeligheden, om man så må sige. Ikke? Så det bliver noget med, hvordan kan vi gøre mennesker glade, ligesom romerne sagde, at det skulle være bread and circuses, ikke? Det skulle være brød og gladiatorkamp, ikke? Giv dem noget brød, og giv dem noget at spise, og giv dem noget underholdning, så er de, du ved, så har de, hvad de skal bruge, ikke? Og den moderne version af utilitarismen, som siger, jamen, vi skal bare gøre så mange som muligt mennesker glade, så er det den bedste etik, vi kan komme op med, ikke? Altså, og Hume, han ville have vendt sig i sin grav, ikke? Og det gør han sikkert stadigvæk. Ja, fordi det er stadigvæk det, man roder med nu i slutningen af 1700-tallet, starten af 1800-tallet. Den utilitarisme, som John Stuart Mill og Jeremy Bentham og sådan nogen der, de argumenterede for, er stadigvæk det er en undskyldning, man bruger. Og de fleste, skal vi sige, særligt britiske filosofer, de tager det med at ty til utilitarisme som højdepunktet af den etiske udvikling siden Aristoteles, ikke? Så det er det, der har kæmpet med. Altså, idealismen er sådan set på en måde kommer til at blive manifesteret i marxisme, vil jeg sige. Og det kan godt være, at det er langt ude. Og det er det måske også. Og så utilitarisme er sådan den der mere, skal vi sige, den småborgerlige version af etikken, ikke? At den intellektuelle bliver marxist, og den småborgerlige arbejder eller sådan bliver utilitarist, ikke? Så i sidste ende kommer, altså, og desværre er det jo marxismen, der får monopol på den økonomiske, hvor Adam Smith, selvom han skrev sin bog i 1776, så får det aldrig rigtig foothold i, hvad skal vi sige, før i slutningen af 1800-tallet begynder der at komme nogle filosofer, som begynder at tænke i økonomiske baner. Og det er sådan 100 år senere end Adam Smith. Og det hænger nok sammen med den der idealisme og den der, som forsvinder lidt ind i sin hjerne, så ikke rigtig kan forholde på grund af det edsortgab. Altså man kan ikke rigtig komme ud på den anden side, man bliver derinde, ikke? Og dem der er ude på den anden side, kan ikke rigtig begrundes for, hvorfor at det er det mest lykke for flest mulige mennesker. Udover det sådan en, ja, det lyder da meget godt-agtigt. Vending, ikke? Så den kamp imellem de to ting, imellem de to manifestationer i den almindelige befolkning, måske, bliver kun opvejet af, at filosofer så dykker ind i meta-etik i stedet for. I slutningen af 1800-tallet, midten af 1800-tallet, måske begynder det så småt at stille spørgsmålet ved, jamen måske er det hele ideen om etik bare noget sludder. Måske er det bare en, det findes slet ikke, altså, at det er bare noget, man går og snakker om, uden at egentlig at være klar over, at det er noget sludder. Det giver ikke mening at snakke om etik. Og det bliver der så brugt rigtig meget energi på, at de her statsuddannede filosofer i de sidste 150 år, ikke? Eller i hvert fald 100 år, bruger meget tid på at sidde og nørkle med,
metaetik og du ved kognitivisme og non-kognitivisme og emotionisme og altså du drømmer ikke om hvor mange grupperinger der er inden for metaetik, som i sig selv er så blevet et kæmpe filosofisk studiefelt, ikke? Og så er man også, du ved, tilstrækkeligt distanceret fra hverdagen, ikke? Sådan, så man egentlig ikke behøver at komme ud og sige, ja, men du skal gøre sådan her, så kan man holde sig lidt i baggrunden og sige, jeg er metaetiker, så jeg behøver ikke at komme med nogen normative statement om, hvordan man skal opføre sig. Og så kan man arbejde med det fred og ro sammen med sin stat, ikke? Og det er først i de senere årtier, at der er begyndt at komme noget sådan lidt, det kan ikke være rigtigt, at nu har brugt 100 år på at sidde og snakke om metaetik, og det har ikke udmundet sig i noget, der bare ligner noget normativt. Og så er man begyndt at søge lidt tilbage, hvad var det egentlig, de snakkede om, de her gamle klassiske filosofer, ikke? Og rent faktisk, det der er blevet det nye sort inden for etik, det er, dydsetik, som er tilbage til til Aristoteles. Altså, så går man tilbage, helt tilbage fra start af, og så starter man forfra, ikke? Og det er altså også, altså et eller andet sted, synes jeg, det er en falliterklæring, ikke? Det er en seriøs falliterklæring. Altså, nu går vi så lige 2.400 år tilbage i tiden, og så ser vi ikke, om vi lige kan finde noget der, vi kan bruge, ikke? Altså, jeg kan godt se tankegangen i at sige, lave den ren røv, og så starter vi hvor et godt stykke tilbage, hvor etikken startede, ikke? Og det er bare, altså, men alligevel er det en falliterklæring, synes jeg, ikke? Fordi et eller andet sted, come on, mand, vi kan ikke starte forfra, vel? Det vil altså, man er måske 10 meter fra mål, ikke? Og så nu starter vi forfra på den her Iron Man, ikke? Det er en 100 gange Iron Man, vi starter forfra. Må kraftedeme styre lidt, mand. Kan ikke være rigtigt, at vi skal slette alt, hvad vi har lært indtil nu, og så starte forfra, vel? Det kan ikke være rigtigt. Og det nægter jeg personligt at tro på, at det er nødvendigt. Jeg nægter simpelthen at tro på, at det er nødvendigt at starte forfra. At det er nærmest som, jamen, så kan vi så gejle hele vejen igennem det her system igen, og så, du ved, reset det hele igen, og så starte forfra, sådan så vi kan sidde i vores statsfinansierede filosofi, professorstillinger, og tjene penge, ikke? Leve andre folks penge. Det er nødt til at stoppe. Der er nødt til at ske noget, ikke? Der er kraftedeperkmer nødt til at være nogen, der lægger hovedet blød og siger, at nu må vi fandernede mig komme videre i det her moras, ikke? Det kan ikke være rigtigt. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Nu må vi lige holde hovederne kolde og så se, om ikke vi kan komme et skridt videre, ikke? Og der synes jeg, at oplysningstiden bør være der, hvor man tager fat. Oplysningstiden er det bedste bud på et sted at tage springbrættet videre. Og gå i dybden med, hvad var det, de fandt ud af på det tidspunkt. Fordi det er jo dem, der var mest frie i forhold til både religion og stat. Nu om dagen er vi så infesteret med kollektivisme, at der er ikke nogen, der kan altså tænke normalt, vel? Og de er fuldstændig fucked up i hovedet med alle de her idéer om samfundet og, du ved, fællesskabet. Og det eneste, de kan tænke, det er kollektivistiske begreber, som de skal forholde sig til. Og det er derfor, det fungerer for alle de her herskere, fordi de bruger deres hjerne og energi på noget, der ikke eksisterer. Og på den måde skal de have nogen til at håndhæve de her illusioner. Og det er det, staten lukrerer på, ikke? Så vi kan lige så godt tage forskud på den omvæltning, der uværligt vil ske på et eller andet tidspunkt. På et eller andet tidspunkt i fremtiden. Om det er om 5 år eller 50 år, det ved jeg ikke. Fordi det er svært at, altså, når man begynder at strække en elastik, hvornår knækker den? Når den er 20 cm lang, når den er 30 cm lang, når den er 50 cm lang, kan den holde til den bliver 100 cm lang? Hvem ved, men på et eller andet tidspunkt, så knækker den. Og jo mere du strækker den, jo hårdere smækker det på fingrene, ikke? Så formålet med, at jeg sidder her og snakker, og formålet med, at jeg skriver en bog, for det første
så mener jeg, at når man har en god idé, så prøv for helvede at forklare andre mennesker om den, fordi det kunne være, at det var noget meget vigtigt, ikke? For det andet, så vil jeg gerne hjælpe mine børn til at blive, have en filosofisk tilgang til livet, så vidt det kan lade sig gøre. Og jeg vil gerne hjælpe dem til at komme derhen. Fordi den eneste måde, man kan leve et rigt og lykkeligt liv, det er ved at angribe det filosofisk. Alle andre metoder er forkerte. Og så kommer der et tidspunkt i fremtiden, hvor alle de her illusioner, de brister. Og det bliver ikke nemt for alle dem, der lider af de her illusioner. Fordi de vil freake fuldstændig out. Freake ud, eller hvad det hedder. Og hvad vil de gribe efter, ikke? Vil de gribe efter en, der er endnu mere sindssyg? Altså, så vi får, du ved, Hitler-typer til at dominere det hele, ikke? Altså, sådan en som Trump, han er jo en klaphat, ikke? Han er ikke en MAGA-hat, han er en klaphat. Altså, han er en klaphat, ikke? Det kan godt være, at han er en god forretningsmand og sådan noget, men han er en psykopat, ikke? Altså, og det bliver mere og mere utræret, de, hvad skal vi sige, paroler og retorikken bliver mere og mere latterlig, ikke? Altså, det bliver mere og mere nationalistisk og protektionistisk hedder det, at man gerne vil beskytte sine egne, og vi skal bygge en mur, og vi har set det så mange gange før, ikke? Og vi bliver ved. Altså, den kinesiske mur blev bygget for, 3-4.000 år siden, ikke? 2.000 år siden, jeg skal ikke engang huske, hvor lang tid det er siden. Det er i hvert fald mange år siden, ikke? Og det bliver ved, altså Berlinmuren og alle de andre fucking murer, Hadrians murer og så videre. For helvede, mand, ikke? Altså, den der protektionisme der, og det hedder det vist. Det bliver ved, og det bliver ved, og det bliver ved, og det bliver ved, ikke? Altså, det kan ikke, på et eller andet tidspunkt, så går det galt, fordi vi er blevet globaliseret nu, ikke? Der er forskel på, at der er et romerrige, der falder, fordi der er den øvrige del af verden eksisterer jo stadigvæk, godt nok påvirket af de økonomiske omvæltninger, der er i kollapser i romerriget, men det er romerriget, der kollapser i en lokaliseret del af planeten, ikke? Men nu er altså hele planeten flettet sammen i et stort netværk. Så når den amerikanske centralbank justerer på deres dollar, jamen så har det betydning for Hongkong og for Singapore og for Danmark og for Sydafrika og så videre. Alle der i det her globale netværk. Og det er derfor, vi ikke rigtig mærker det på samme måde som, når du ved, altså Venezuela går amok, ikke? Så er det lokalt, det foregår, så kan vi sagtens se problemet. Men alle de her små bobler, der brister rundt omkring, brister samtidig med, at der er en kæmpe global boble af illusioner, som når et eller andet bristepunkt i fremtiden, som betyder, at nu er der altså en ny situation, en meget anderledes situation end den, vi kender lige nu. Og på det tidspunkt vil det fandernede mig være rart, hvis der er nogen, der stopper op og siger, prøv at høre her, må ikke vi skulle prøve at tage det her systematisk, i stedet for bare hysterisk at gribe efter den første og bedste psykopat til at køre det endnu længere ud i hegnet, ikke? At der rent faktisk findes et moralsk princip, man kan følge, som løser problemerne. Så godt som det nu kan lade sig gøre for det menneskelige organisme, ikke? Altså, det er ligesom mit tredje mål med at sidde og snakke, det er, jamen for helvede, mand. Eller det er jo så måske ikke det i sidste ende, det bliver min bog, men når jeg så er færdig med bogen på et tidspunkt, så kan jeg måske bedre løfte sløret for nogle af de dele, som jeg nåede frem til i efterfølgende podcast i den tid. Hvad der skulle godt være, det tager mig 2 år at gøre bogen færdig. Det er i hvert fald en væsentlig større opgave, end jeg måske først havde håbet på. Jeg var godt klar over, at det ikke var bare sådan lige, vel? Men det er, jeg har blandt andet lavet den her erkendelse omkring metafysikken og epistemologien omkring Kant, som jeg snakker om med hans kopernikanske omvæltning i filosofien, ikke? Og den har jeg måttet, og jeg nåede jo faktisk frem til den selv, før jeg
opdagede, at det var rent faktisk det Kant, han snakkede om. Og det var jeg ikke klar over før, at jeg selv havde fundet ud af det først. Og det giver mig en vis tryghed, at jeg rent faktisk nåede frem til det selv, før jeg opdagede, at der er andre, der havde fundet frem til det også. Så der er ikke så mange nye tanker i verden. Det gælder bare om at genopdage dem, der allerede er tænkt. Og derfor er det også sådan lidt fjollet og lidt... sindssygt og vanvittigt at gå tilbage til Aristoteles og starte der, ikke? For det kan ikke passe alle de tanker, der er tænkt imellem Aristoteles og så, du ved, nutiden ikke er tænkt rigtigt, vel? Så der synes at være et vist flow i det. Det synes også bare at være de sidste 200 år, at det er kørt af sporet, ikke? At siden Kant er, altså han er stopklodsen, hvor man ligesom ikke rigtig, i mine øjne, vil jeg sige, ikke rigtig er kommet væsentligt videre. Man har kun måske fået klarificeret, hvor langt man så er kommet, og så har man taget sådan nogle fjollede gæt, som utilitarisme og marxisme og sådan nogle ting, og så fjollet afsted med dem, og det har jo vist sig gang på gang, at det er ikke rigtigt, ikke? Altså, hvor mange gange skal man have et kommunistisk styre, for at folk fatter, at det er forkert, ikke? Altså, at det er ikke sådan menneskets... Altså, og derfor er det også det, som jeg har erkendt, at et moralsk princip skal bevises ud fra, hvad den menneskelige natur er. Det kan ikke være anderledes, fordi det er den menneskelige natur, der skal lave vurderingen af, hvornår det her princip... Altså, hvad princippet er, og hvornår det er overtrådt. Så det er, hvad jeg vil stoppe ved. Det er blevet et halvt times podcast igen, utroligt som tiden, den der går. Men det har været en sjov lille tour de force her igennem etikkens historie. Og det er selvfølgelig meget overfladisk, det jeg kommer ikke rigtig i dybden med noget. Men det kan måske være en... skal vi sige, en inspiration til dig, for at måske jeg kaster lidt over nogle af de her spændende sager, som jeg synes, jeg har været dybt fascineret af det i mange år, og vil vedblive med at være fascineret, og jeg opdager nye ting hele tiden, og får præciseret ting, som, altså det, for mig at se, er det skidespændende, men jeg kan også godt sætte mig ind i, hvis nogen tænker, at det er lidt hårdrejsende, eller lidt scary, eller lidt underligt og uforståeligt og sådan noget. Det kan jeg sagtens. Men en af mine opgaver så vil jo så være at gøre det forståeligt for folk, som måske ikke har incitamentet, men måske godt kunne tænke sig at forstå lidt af det, eller måske gerne vil have klarificeret, hvad det egentlig selv går og tænker, man ikke rigtig kan forstyrre på deres tanker. Og det er fandme svært. Altså, det er ikke noget, man sådan lige får serveret, vel? Man skal selv opsøge det. Det kommer ikke af sig selv. Så det var historien for i dag. Kan du have det godt, vi ses næste gang.